Dagen efter er hans anmeldelse i avisen. På mange måder er en anmelders arbejde nemt. Vi risikerer meget lidt, og dog nyder vi en position hævet over de, der udsætter deres arbejde og sig selv for vor bedømmelse. Vi trives ved negativ kritik, som er morsom at skrive og at læse. Men den bitre sandhed, vi anmeldere må se i øjnene, er, at i den store sammenhæng er den gennemsnitlige junkfood sikkert mere meningsfuld end vores anmeldelse, der giver den det prædikat. Men der er tidspunkter, hvor en anmelder faktisk risikerer noget, og det er i opdagelsen og forsvaret af det nye. I går oplevede jeg noget nyt. Et usædvanligt måltid fra en mildt sagt uventet kant. At sige både måltidet og det skaber udfordrede mine fordomme om finere madlavning af en grov underdrivelse. Det har rystet mig i min grundvold.